Abena er en familieejet virksomhed beliggende i Aabenraa. Hos Abena har vi brug for maskinoperatører. Det er din primære opgave at betjene vores højteknologiske procesanlæg, som fremstiller bleer. Du er en del af processen fra start til slut, og det er din fornemmeste opgave, at processen kører så problemfrit som muligt. Du bliver en del af et team med engagerede kolleger. Din hverdag bliver udfordrende, og du får meget ansvar. Vores maskinoperatører er uddannede industrioperatører, mekanikere, procesoperatører eller lignende. Vigtigst er, at du har en god procesforståelse, at du har teknisk og mekanisk snille, og at du er effektiv uden at gå på kompromis med kvaliteten. Det er vigtigt, at du er proaktiv, at du hele tiden er foran, og at du udviser et stort overblik. Vi producerer op til 800 bleer per minut per produktionslinje, og maskinerne kører døgnet rundt. Hos Abena producerer vi livskvalitet. Det er vigtigt for os, at de forbrugere, der anvender vores produkter, kan leve et trygt og socialt liv. Miljø og arbejdsmiljø er højt prioriteret hos Abena, og samtidig skal vi have det sjovt, mens vi er på arbejde. Læs mere på abena.dk.